Skyd dig over på sofaen, vi skal op, vi skal afsted. Det er nu. For satan. Jeg kommer. Her, den er til dig. Hvorfor fanden tager vi ikke bare bilen? Bro, hvis du skal kunne sidde i biografsæderne, ikke også? Og der er altså nødt til at tage dig en lille bitte smule, ikke? Wow, okay. Ægte fat shaming, hva'? Lad os trille. Hvad så, tøsdreng? Hvor tror I lige skal hen, hva'? Hvad fanden er du, hva'? Nej, bro. Jeg har den her. Og vi er ikke tøsdrenge, vi er bad boys. Det var det, bro. Easy. Bro, tror du, vi når det? Ja, selvfølgelig, men du skal fandme også selv trykke til. Så bro, vi nåede det godt nok. Lad os skynde os lidt. Bro, sagde du ikke, den kørte i dag? Det var det da også. Det er dig hver gang, mand. Du tager fejl af de datoer konstant. Nu synes jeg lige, du strammer den. Så tjekker jeg altså lige. Nej, bro. Du har den 6. juli først. Men så må vi tage det tilbage, okay? Okay.